Yes. Klokken er 11. Jeg har spist osterejer her. Jeg kan se på det der cyberpunk, der er kommet sådan. Det er meget, meget flot. Det glæder jeg mig til. Jeg har købt spillet lang tid siden, man kan ikke køre på den der. Jeg skal lige ud og vaske hænder. Jeg er lukket. Så må jeg uploade i morgen. Så jeg spiser de her to ostepops, men der er flere. Der er ingen grund til at overdrive. Der er mange flere her. Lang tid til fredag, så skal jeg bare glo hele weekenden, så tage en regning om mandag. Jeg har lavet nogle af de der vingummi. Så de her super gode lakridser her, de er også stærke. Dem jeg kan tåle. Jeg skal overleve. Så er der en pakke mere. Men jeg uploader i morgen, for jeg kommer aldrig i seng. Også 9 kroner eller sådan. Så. Det smager nemlig godt. Det er sådan salt og kris og sådan en vingummi. Thank you.
er der kom cola, Club Snake, Coca Cola Zero, cola der, her, der var frikadeller i morgen, spis den her weekenden, sovs med rugbrød, løb, starte snop, en masse ting. Køkkenrulle. Men lad os så uploade her alligevel, så jeg ikke skal vågne op og gøre det. Lad os uploade den for en dag. Næh, det er lige hvis jeg skal puske den brænder. Så lad os komme og se. Jeg er nødt til at gøre det her. Sådan er min et grotesk navs. Yes. Jeg vil lige uploade det der. Så videre på det der. Det er rigtig flot. Jeg har set det før. Hvorfor det lys? Jeg stopper videoen.